Jakob, først og fremmest tillykke med en flot sejr. Hvilke ord vil du sætte på aftens præstation? Top gennemført. Bedste præstation i år. En af de bedste præstationer i min tid også. Jeg synes, at vi, jeg synes, det jeg godt kan lide ved i dag, det er, at vi er meget varierende i det vi gør. Vi går højt på dem på de helt rigtige tidspunkter. Vi står lidt lavere på de helt rigtige tidspunkter og kører nogle omstillinger på dem. Og synes jeg, at vi også i perioder, igen på en svær bane, viser os på vores bedste side i forhold til at løse et mandsorienteret pres, være et godt kombinationshold og kreere de chancer, der skal til for at score plus 2 mål igen. Hvad er det, du synes, vi har fået lagt på holdet sådan i forhold til sidste sæson? Nu er det 7 kampe, 0 nederlag og en topløsning til videre? Nej, det ved jeg ikke. Altså, jeg tror også, de sidste 8 kampe i ligaen sidste år, der tabte vi kun den sidste på en dårlig første halvleg mod Kolding i en kamp, hvor vi med alle respekt ikke havde noget at spille for. Jeg synes også allerede der, at vi viste, at vi er svære at slå. Så jeg ved ikke, om vi har, altså, hvad vi har lagt på. Altså, ting kan gå hurtigt i fodbold. Altså, jeg synes, det der er vores styrke nu, det er, at vi har en sund respekt for de modstandere, vi møder. Skal man have en række, hvor holden er så lige. Vi forbereder os godt og har respekt for hver enkelt opgave. Og stabilitet er jo et nøgleord, så det vil vi gøre alle for at forsøge at holde fast i, selvom det er svært. Giv det lidt ekstra oven på den skuffelse, det var i Hedensted, og så slå tilbage på den her måde? Ja, selvfølgelig gør det. Ikke fordi jeg var ikke nervøs for, at den her præstation skulle have noget hænge sammen med den i Hedensted, men det er klart, det var fuldstændig unødvendigt at gå på landsholdspause med en dårlig fornemmelse, når man var kommet så godt fra start. Så selvfølgelig betyder det altid noget at komme back on track. Og det synes jeg, vi gjorde i dag med en meget overbevisende sejr, synes jeg.